Jeg hedder Cornelia, og i den her video vil jeg gerne vise jer, hvad jeg pakker til en uges vandretur i Sydeuropa. Det kunne for eksempel være en tur til Mallorca eller en tur til Balkan, som jeg var på sidste år. Det første, jeg gerne vil vise jer, det er min rygsæk. Det er en Osprey rygsæk på 48 liter, som har et dejligt ventileret bæresystem, som egner sig godt til varmt vejr. Og så vejer den ikke særlig meget, lige omkring et kilo. Det første, jeg pakker i rygsækken, det er min sovepose. Og jeg har valgt at tage en dunsovepose med, fordi de ikke fylder og vejer særlig meget, og så kan de pakkes ret kompakt. Den her har en komforttemperatur på minus 4. Det er måske lidt varmere, end jeg egentlig ville have behov for på den her tur, men det er det, jeg har. Soveposen den pakker jeg ned i bunden af rygsækken, for den får jeg ikke brug for i løbet af dagen. Og sammen med den, der pakker jeg mit ligunderlag. Det er et oppustet ligunderlag, og nede i posen er der også en pumpepose til at pumpe det op. Så har jeg en lagenpose med til at give lidt ekstra varme, eller også bare til at passe på soveposen, hvis man er lidt svedig og ikke har været i bad løbet af dagen, og en oppustelig hovedpude. Det næste jeg pakker er mit telt, og det plejer jeg at dele op i to dele. Så jeg har en pose med mine teltstænger og mine plykker, og en vandtætpose med selve teltet. Og lidt afhængig af, hvor meget plads jeg har i rygsækken, så pakker jeg det enten ned i eller udenpå. Og hvis jeg pakker det uden for rygsækken, så sætter jeg det her ned i bunden. Det gør også, at rygsækken kan stå selv. Og teltstængerne putter jeg i sidelommen. Så vil jeg gerne snakke lidt om det tøj, jeg har med. Vi kan starte med det, jeg har på. Jeg har et par fjeldrevenbukser på og en t-shirt i merinould. Så har jeg et par merinosokker på og to par med, og et par bruger jeg kun til at sove i. Så har jeg noget ekstra undertøj med, et par shorts og en t-shirt i noget hurtigtørrende materiale. Og så har jeg noget varmt uldundertøj med til om aftenen eller mens jeg skal sove, hvis det bliver koldt. Det pakker jeg ned i en pose, så jeg har det hele samlet og ned i rygsækken. Det næste jeg gerne vil pakke er min mad. Det består af lidt forskellige dele. I den her pose vil jeg typisk have nogle frysetørrede retter til aftensmad. Og så har jeg noget havregrødsblanding med til morgenmad. Og frokost og snacks og hvad jeg ellers har brug for i løbet af dagen, plejer jeg at købe undervejs. Den pakker jeg som det første. Så har jeg en gasbrænder med. Det er sådan et lille sæt med nogle forskellige dele. Nede i gryden der er der en gasbrænder og et lille viskestykke. Og en lighter. Og så kan låget bruges som kop. Og man kan lukke den, så der ikke er noget, der falder ud nede i rygsækken. Så har jeg også en gasdåse med. Den her er på 230 gram. Det burde i hvert fald være rigeligt til en uge. Og den køber jeg først ved ankomst, før man kan med flyet. Og så har jeg en spork med. Det kan være, jeg får brug for den i løbet af dagen. Så den pakker jeg op i låget. Så er vi nået til det sidste, jeg pakker ned i rygsækken. Jeg har altid en drybag med mit elektronik. Der er der en powerbank i og en pandelampe, en lygte til mit telt og de forskellige ledninger, jeg skal bruge til at lade det hele op, og nogle ekstra batterier til pandelampen. Og som noget af det øverste, der pakker jeg mit skaldtøj. Så det er nemt at få fat i, hvis jeg får brug for det i løbet af dagen, hvis det begynder at regne eller blæse meget. Og det pakker jeg ind i hætten af selve jakken. Så har jeg lidt små accessories med, som jeg også gerne vil kunne få fat i. En kasket og nogle handsker og en buff. Så det pakker jeg som noget af det øverste. Og det allersidste er min fiberjakke. Og den propper jeg bare ned i, hvor der stadig er lidt plads. Og så er vi faktisk færdige med at pakke hovedrummet af rygsækken. Så har jeg lidt forskellige ting, jeg plejer at pakke op i toplåget af rygsækken. Blandt andet et førstehjælpskit, som indeholder nogle forskellige piller og plastre og en pincet og noget tape, jeg godt kan lide til at forebygge vaber. Et hurtigt tørrende håndklæde, noget toiletpapir og nogle affaldsposer. Og en toilettaske, hvor jeg har min hårbørste og noget forskellige sæbe og nogle vådservietter og spritservietter. Og selvfølgelig min tandbørste og min tandpasta. Og det har jeg altid oppe i toplåget, så det er nemt at få fat i. Så har jeg lidt forskellige småting i de små lommer, der er rundt omkring på rygsækken. I hoftebæltet, der har jeg altid et multitool med. Og et vandfilter, hvis jeg får brug for det.
kommer lidt an på, hvor jeg skal hen og rejse, men det er meget rart at have med, hvis man får brug for det. Og så er det nemt at få fat i, når det ligger der. I frontlommen her har jeg altid et regnslag, et sideunderlag og mine sandaler, som jeg typisk bruger som campsko. Og så har jeg en lille karabin her i siden på rygsækken. Den bruger jeg typisk til, hvis jeg skal have noget tøj til at hænge på rygsækken. Jeg har vasket, som skal tørre. I sidelommerne der har jeg nogle drikkedunke med vand. Og der vil jeg typisk have 2 1-liters flasker med. Så er rygsækken sådan set pakket til turen. Og så vil jeg gerne snakke lidt om det fodtøj, jeg går i. Der har jeg valgt et par relativt lette og åndbare støvler, der har læder indeni. Og så kan jeg godt lide at have vandrestave med, som giver lidt ekstra støtte i stærne, når man går op og ned ad bakke. Så dem har jeg hænderne det meste af tiden. Og ellers kan jeg have dem siden i sidelommen af rygsækken eller på skulderstroppen. Det sidste, jeg gerne vil snakke om, er min bæltetaske. Den vil jeg stort set altid have på mig. Og i den har jeg alle mine værdigenstande, f.eks. mit pas og min kort og penge og min telefon. Og så også nogle ting, jeg gerne vil kunne få fat i løbet af dagen, som mine solbriller og en solcreme. Og selv hvis jeg lige forlader campen eller mit telt, så vil jeg altid tage den her med mig. Det er det, jeg vil pakke til en uges vandretur i Sydeuropa. Og du kan finde hele pakkelisten inde på Friluftslands blog.